Jeg skal fortælle lidt om lineær vækst, og vi har lige vores disposition her først, som jeg lige vil læse op. Og først så har vi forklaret forskriften for lineær vækst, altså y lige med ax plus b. Og så vil vi forklare, hvad a det betyder. Og så vil vi finde en forskrift, eller forklare en forskrift for at finde a. Og så vil jeg også forklare, hvordan man finder b, og hvad b det betyder. Så vil vi finde forskriften, forklare en forskrift med en streg, et koordinatsystem, som vi tager på tavlen. Og så vil vi forklare hvad er i anden værdien, det betyder, og når den er god, og den er dårlig, og den er perfekt. Og så vil vi give et eksempel til, hvordan man kan bruge lineær vækst i et samfundsmæssigt perspektiv. Og så vil vi forklare, om der kan være usikkerheder i sådan en virkelig situation, hvis man bruger det her lineær vækst i en virksomhed for eksempel. Og så vil vi fortælle lidt om proportionalitet og omvendt proportionalitet. Ja. Yes. Ja, først så vil jeg fortælle lidt om den her forskrift her, som er y lige med ax plus b. Og det er vores forskrift for en streg i et koordinatsystem. En lineær streg. Og vi kan også have skrevet fx her i stedet for. Men nu bruger vi bare y her. Okay. Og så vil jeg lige forklare, hvad de forskellige ting er i den her forskrift her, det betyder. Og så vil jeg starte med a her. A, det er for eksempel, hvis jeg har et koordinatsystem her. Det er y-aksen og x-aksen. Og hvis vi nu har en streg i et koordinatsystem her, så er vores a, det er simpelthen vores hældning på stregen. For eksempel, vi kunne også have haft en streg her. Den har en anderledes hældning i den her streg. Så a, det bestemmer simpelthen, hvilken hældning vi har, stregen har i et koordinatsystem. Og så er der en forskrift for at finde a. Og den forskrift, den er sådan her. Det er sådan, man finder, man tager, ja, det er simpelthen bare vores forskrift for at finde a. Okay. Måden vi finder a på, det er jo sådan, at hvis vi har vores her a, så vores der hvis vi har får oplyst to punkter, f.eks. i et koordinatsystem. Så hvis vi nu får oplyst to punkter, så kan vi bruge de her punkter her, så siger vi, det her op, det er x1, 4, og x2. Og det er to punkter i et koordinatsystem, som vi skal bruge til at lave vores tendenslinje. Og hvis vi bruger de her to punkter, så kan vi sætte dem ind i den her. Så siger vi vores y2, det er 11. Så skal vi 11, og vores y1, det er 5. Og så siger vi vores x2, det er 10. Og vores x1, det er 2. Ja. Det er simpelthen vores a. Så regner vi bare det her ud, så siger vi det her op, det giver 6. Og det her, det giver 8. Så dividerer bare det her, det giver det a. Det er sådan, man finder a. Og så har vi også et b her. Og b, det betyder, dens betydning er, det er ligesom at vores skæring på y-aksen. Så hvis vi har y-aksen her, så har vi vores linje her, den skærer lige der. Så det er vores b-værdi. Ja. Og så har vi selvfølgelig x og y, og det er selvfølgelig bare to koordinater fra et eller andet tilfældigt sted i koordinatsystemet. Ja. Og måden man finder b på, det er, at hvis vi nu har vores forskrift her, så siger vi y med ax plus b, så
siger man, okay, nu har vi fundet vores a-værdi, så putter vi den ind, for eksempel hvis det er 2. Og så tager vi for eksempel et tilfældigt punkt, koordinatsystemet, det kan være det her punkt, hvis nu her det er 10, og her også, og så her 12. Så det her punkt her, det er så 10, 12. Og så siger man, okay, så tager jeg det her punkt her og putter ind i den her forskrift, så siger vi vores x-værdi, det er vores x-værdi er 10 gange her, fordi man skal altid gange, når det er her. Når der er ax, så skal vi gange her imellem. Og så vores y-værdi, det er så 12. Så kan vi så se her, okay, for at vores, nu har vi den her, så kan vi sige 2 gange 10, det giver 20. Og for at, og der er lighedstegn her, så vi skal lægge b til det her, for at vi kan få 12 herud. Så vores b, det kan ligesom kun være minus 8, fordi at det skal give 12. Det her over, det skal give 12. Ja, så kan vi ligesom på den måde finde ud af, okay, det der mangler her i den her sætning, for at det kan gå op, det må så være vores b. Ja. Og ja, det her, som vi kan bruge det her til sådan helt grundlæggende, der, eller hvis vi nu har, vi får 2 punkter i koordinatsystemet at vide, jamen, det her punkt og det her punkt, så kan vi så bruge det her til at kunne lave en tendenslinje i koordinatsystemet. Hvis man nu har en virksomhed, og man nu, hvis det nu her, for eksempel hvis det er en supermarked, så det er antallet af mælkeprodukter. Så det her op, det er antallet af mælkeprodukter. De sælger, for eksempel, så hvis de sælger her, så sælger de 10. Og det her, det var for eksempel, og så hernede på x-værdien, der har vi så årstal, for eksempel, selvfølgelig år 2000. Så i år 2000, der har de solgt 10 mælkeprodukter. Okay, proportionalitet, det er altså bare, at hvis vi har et koordinatsystem, vi har en streg, og så har vi vores x her, x-akse og vores y-akse, så vil den her akse altså afhænge af den her akse. Så hvis den her bliver større, hvis den kommer længere herud, jamen så vil den her også blive større. Så vil den trække op. Så vil de bare trække hinanden, så vi hele tiden får en lineær streg og lineær proportionalitet. Yes. Okay, omvendt proportionalitet, det er så også en sammenhæng mellem 2 variable størrelser, x og y. Og så det er så bare her, hvor den ene, den bliver et antal gange så lille, hvis den anden bliver et antal gange så stor, og det kalder vi så k, det antal gange, den bliver mindre, og det antal gange, den anden bliver større. Så for eksempel, hvis den her bliver k antal gange mindre, så bliver den her også k antal gange større.